Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med en masse farverige ting omkring mig. Og det er de her Nitro blokeringsmotter, hedder det på jysk. Det er sådan nogle skummotter, som man kan bruge, når man skal få sit strikketøj til at se rigtig flot ud, efter man er færdig med at strikke. Motterne her kan man samle og bygge op, så man kan få blokeret sine sjaler, eller sine trøjer, eller bare sine små strikkeprøver. Så det er simpelthen sådan et puslespilsystem her, man bygger motterne op. Og i pakken, der ligger der 9 motter. Og så kan man simpelthen samle dem til sit projekt, afhængig af, hvor stort det nu er. Og så skal man bruge de her kamme eller nåle, til at spænde ud med. Man kan spænde ud i vådt strikketøj, eller man kan spænde ud i tørt strikketøj. Hvis det er vådt, så er det fordi, man har skyllet det op og haft det lige vendt rundt, enten i håndvasken eller i eventuel vaskemaskinen. Og så er det, man spænder ud i fugtig tilstand. Og ellers, som her i tør stille tilstand, kan man spænde ud. Og så bruger man simpelthen de her kamme til at sætte i, og tryk ned i. De fanger simpelthen rigtig godt. Og så trykker vi simpelthen kammen i her hen efter. Hvis det er et strikketøj, hvor der er mange spidser, sådan små spidser, eller som her i mit sjal, hvor der sådan er nogle spidser, der skal holdes ud, så kan man bruge en snor, som man kan binde i de her huller, der er på kammene. Og så med en uldnål, så trækker man snoren ind igennem spidserne. Og på den måde forbinder man ligesom en snor eller et garn igennem spidserne og holder ud. Men her, hvor det er tørt, her kunne jeg så finde på, når jeg har spændt ud, og lige bruge en forstøverflaske, så det lige får en lille smule fugt, og så det får lov at ligge og tørre. Man kan også sagtens bruge knappenål, hvis der er nogle specielle områder, hvor det lige skal holdes ud, så kan knappenål også bruge sig i. Så simpelthen et fleksibelt system, som kan bygges op, så du kan få dit strikketøj eller hækletøj fint i fasong efter strik. Og husk, det også kan være strikkeprøve. Nogle gange står der, at din strikkeprøve skal være vasket, inden du måler. Og det vil sige, så her er det også muligt at få vasket strikkeprøven og blokket den op og ligge her på måtten, så man får et regulært udgangspunkt at måle sin strikkeprøve på. Så rigtig fint alternativ til de der dynger og håndklæder, man kan have på badeværelsesgulvet, og som krøller sammen. Super stabilt er det med de her blokeringsmåtte og blokeringsnålene. God fornøjelse.